Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag der skal være sammen med min fætter. Vi skal op og lave noget drengrøvsyge, grille og sådan noget. Vi skal fejre, det er blevet sommer i Danmark, så der er både shorts og t-shirt. Så det er jeg klar til. Ja, og ellers så skal jeg faktisk også give nogle gaver til min lille fætter, altså hans søn. Jeg har købt nogle gaver i, eller en gave i Dubai, som jeg skal give ham. Jeg skal også lige huske at sige tusind tak til alle jer, der har trykket på klokken. Der er virkelig, virkelig mange, der har gjort det, og jeg ved godt, jeg har sagt det mange gange, men det betyder sindssygt meget for mig. Jeg kan mærke, at min kanal er blevet boostet, og jeg ligger sådan rimelig stabilt omkring 10.000 views per vlog. Det har jeg ikke gjort før, så af hjertet tak. Men jeg skal til ud af døren, så lad os komme i gang med vloggen. Jeg tænker i dag, jeg vil spare jer for rejsebilleder. Jeg har en hel time op til min fætter. I stedet for, så vil jeg lige vise jer den seneste video, jeg har lavet til Atlantis Rejser. Det er en destinationsvideo til Hurghada. Håber jeg gør, hvad jeg siger. Hvad hedder det? Ja, den har jeg siddet og arbejdet på her over weekenden, så den kommer her. God dag, fyr. Hvad så? Kom nu. Skal du vlogge, jo? Ja, selvfølgelig. Ej, prøv lige at se, hva'? Så er der lige iskaffe. Over 20 grader og sommer i DK. Det er altså, det er konge. Og så lige Jacks baghave her. Altså, skal du med ud og flyve dronen senere, Milo? Er du god til at flyve dronen? Jeg vil gerne vise dig noget kreds ja. På den der. Lige to sko. Milo, jeg har en gave til dig. Vil du, vil du have din gave? Skal vi lige gå ind og hente den? Værsgo. Det er Spider-Man. Det er Spider-Man. Ej, hvor er den fed. Hold da op, Milo. Den er sej. Så kan du også lige tage hætten på, så bliver du sådan en rigtig drengerøv. Sådan der. Kan du lide den? Det er godt. Thank you.
skyde til mig. Og så. Hvad fik du nødvendigt i iskaffen? Sådan kan det gå. Det er godt, der ikke sket mere. Er du klar? Er du en god målmand? Er du også god til fodbold, Lilja? Hva? Er du god til fodbold? Er du det? De slow motion billeder, jeg lige så, det er med det her kamera til jer, der ikke så vloggen her den anden dag, der fortæller lidt om det her Sony RX100, som kan skyde i 240 fps, og at de giver bare nogle helt andre muligheder i forhold til at lave slow motion. Og ja, hvis I har fulgt min kanal i stykke tid, så ved I, det er bare sagen for mig, det er sådan noget her. Så det er virkelig guf. Der var nogle af jer, der spurgte den sidste vlog, hvor meget sådan et kamera koster. Det ligger omkring 6-7.000 for Mark 5'eren her. Så alle pengene værd. Virkelig, virkelig godt kamera. Kompakt til ja, næsten ingen penge. Og det er lidt svært at skyde de her 240 fps. Man skal lige sådan time det lidt, fordi at det tager noget tid for kameraet og sådan at lave bufferen, sådan så den kan skyde billeder. Men ellers fantastisk skarphed, der også er i. Det er et sejs, hvad hedder det, glas, der sidder i, så skarpheden med det er også ret høj. Og så går den ned til 1,8 i f-stof, så det er også rigtig fedt. Hvad, Milo, skal du prøve at flyve i dag? Kan du hjælpe mig her? Kom her og til. Så skal du hive op i den der sammen med mig. Var det sejt? Skal vi flyve fremad? Ja. Så skal du lige på den der, så trykker du frem. Prøv lige at se, så er der altså drengerøv her. Bøller. Hold da kæft. Så er vi sgu sommer, mand. Åh ja. Så er der årets første grillpølse her. Er der god fætter? Godt. Den var godt. Du bor med mad jo. Okay, der kom lidt mange ristet leg på her. Hold da kæft. Ja. Kom og se. Okay. Ved du ikke, hvad det andet ser ud? Nej. Sådan der ser den ud. Hvad er det? En vandrende pind. Åh, hvor er den sej. Den hedder Perle? Ja. Man må ikke stikke den. Ja. Åh, den kravler. Bare må jeg få den. Der er den. Den er bare flot, den er. Åh, den kan hænge på hovedet. Nej, hvor er den sej. Hvad spiser den, Milo? Plade. Hvad er det, vi skal have nu, Milo? Skumfiduser. Og her er det. Så kan du stå herinde. Prøv lige at se, hvor hurtigt det går, mand. Ej, hvor er det lækkert, det her, Jank. Ja. Er det de helt dyre på skumfiduser? Ja, det er det. Det er det dyreste. Det er en røv der. Det er godt. Hold op. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvor drengerøv grillede skumfiduser er på en skala fra 1 til 10. 10. Ja, 10.